Nå, jeg tænker nok, hvad Filan har en gang i, men navnet på videoen har selvfølgelig afsløret. Min Polestar 2 fra 2022 i magnesium, pilot light, plus og performance pakke, den skal afleveres, den skal tilbage i morgen, mandag. Så den her video, den bliver sådan i to dele, at vi lige rydder op, tømmer den og pakker bilen ifølge de her forskrifter, som jeg har fået på en mail. Noget med ladekablerne skal ligge nede i højre fodbrønd. Der skal være nogle registreringstest klar og alt muligt andet. Så laver vi lige en gennemgang. Hvordan er slitagen? Ja, og hvad den kører der og alle de her ting. Og så del 2, der får jeg en ny Polestar. Ny brugt er det faktisk, men det er der er en lille historie til. Jeg havde jo bestilt en 2024, men jeg har simpelthen fået en mulighed, som var for god til at sige nej til. Så den reserverede bil er sendt tilbage i flåden, og det er der sikkert en anden lykkelig dansk kunde, som får fingre i. Og jeg får en anden Polestar, men mere om det i del 2 af den her video. Nu drejer det sig om den her pilot, eller om min egen bil, min performance, der skal retur. Så hvis vi lige tjekker her, gør vi ikke. Vi sætter lige bilen i gear, trykker her, så får nu er jo den er åben. Så har vi kørt 19.850 på klokken. Jeg behøver jo ikke sidde her og forklare, hvordan den kører, og om det har været en dejlig bil. I skal bare tjekke min playliste, som jeg lige kan linke her, der hedder Polestar. Så kan I se alle mine videoer med den her 2022 Performance. Nu vil jeg lige gå en runde om bilen sammen med jer. Vi kan lige tjekke sæderne, hvordan der, hvor jeg har siddet, og min datter har siddet, og så selvfølgelig min hustru. Kan vi tjekke slitage og udvendig, om der er noget... jeg skal være nervøs for i morgen, om jeg skal betale med kasse 1. Det får vi se. Lad os hoppe ud. Hvis vi lige tjekker her først, så er nu jo overhovedet ikke rengjort. Det gør jeg efter den her video. Men hvis vi tjekker i fodbolden, så er der jo på falserne de almindelige slitagemærker. Sædet ser sådan her ud. Jeg synes ikke rigtigt, der er noget at komme efter umiddelbart. Typiske slidmærker her. Ikke rigtig noget. Ser fint ud. Min pianolak, ja, den er jo den er selvfølgelig ridset. Det kan ikke undgås. Det her skete jo nok dag 1 eller sådan noget, vil jeg tro. Så jeg er ikke fan af pianolak. Det tror jeg ikke særlig mange, der er. Den smagssag. Springer ind her. Altså her har der ikke rigtig siddet nogen. Min datter plejer at sidde herovre. Her sidder der en hund en gang imellem. Så de her sæder ser også fuldstændig ud som nye. Dørfalsen. Eller ikke rigtig noget at komme efter her. Det er også fint. Vi kigger herover, hvor hun plejer at sidde. God ved det her WeTech, det er jo, at seriøst, det er bare en våd klud. Hun her kattehår hænger ikke rigtig fast. Det her er den her variant, der hedder Slate. Så heller ikke rigtig nogen umiddelbart slitage, næste pletter eller sådan noget. Det har jeg været god til at fjerne, hvis der er sket et uheld. Ridser på den her, heller ikke rigtig. Hernede, nej. Det er selvfølgelig beskidt hernede. Men det bliver jeg ordnet, når jeg vasker den lige om lidt, støvsugeren. Så ja, lad os springe videre. Hvis vi tjekker her. Det her får selvfølgelig noget vinyl shine. Ja, beskidt selvfølgelig. Det er en brugsgenstand. Hernede i kælderen, heller ikke rigtig noget at komme efter.
Hattehylden er fin. Vi tjekker her. Der er ikke de helt store ridser. Ingen ridser eller spark på den der, nej. Sædet. Heller ikke. Det er bare snavs. Det var en god støvsuger. Jo, der var lige en. Det er også bare at have noget vinylshine. Fruens stol her. Eller det er ikke noget at komme efter. Jeg synes faktisk, de har holdt godt. Jeg tror også, kunne gå 20.000, ikke? Men ikke. Ikke sådan en umiddelbart slitage her, eller noget, der er flænset op, eller noget. Nej. Handskerummet heller ikke så fint ud. Ruden. Ikke nogen synderlige stenslag eller noget. Nej. Glastag. Heller ikke noget at komme efter. Jeg havde en skade. Hele den her bagkofanger her, den er skiftet. Jeg havde endda simpelthen bakket ind i mig med et anhængertræk og flygtet ud i Fields. Jeg tror aldrig, jeg fik lavet en video på det, for det skete den 22. december, og delen blev bestilt samme dag. Ankom den 23. december og blev fikset op hos Vestergaard Auto oppe i Næve. Super service. Ja. Så der er ingen fælgerisser eller noget. Jeg har været sådan rimelig meget forskånet. Det eneste, det er de her, der bliver de falmede. Maling var simpelthen af. De har jo været helt andet der guldfarve. Men ja. Så ikke nogen, dings. Der er noget lidt smule her. Det hedder mig ikke meget. Og sådan skulle det gerne være hele vejen rundt. Se, den er ikke så faldet med den her. Ikke noget her. Ingenting. Jeg har været dygtig med de her fælge. Masser af dæk på stadig. Masser. Eller ikke rigtig nogen stenslag eller noget at komme efter her. Nej. Check. Nej, heller ikke her. Jeg betaler så, ja, pas på sin bil. Selvfølgelig kan man være uheldig, men hvis man bare tænker sig om. Ja, det er ligesom om, de falmer her mere bag, end de gør foran. De her ventilcaps. Men heller ikke nogen fælgerisser overhovedet her. Og masser af dæk. Der er ikke masser af dæk. Så jeg havde et problem med ikke det her klistermærke, men det her klistermærke, det røg simpelthen af under en vask. Så der har jeg bestilt jer nyt og sat på. Så ja. Så umiddelbart skal den bare have en god cleaner og en støvsuger. Og ja, det er jo bare det. Og så møder jeg op i morgen. Hvis jeg får lov at filme, når jeg afleverer den, så gør jeg det. Så enten lidt afleveringsvideo eller rengøringsvideo. Thank you.
så kan den vist ikke blive meget pænere. Der var lige lidt der. What? Kommer sgu nok til at savne den. Men den skal videre. Sådan er det. Så er den afleveret, eller den står i hvert fald lige der, og jeg kunne ikke filme derinde, men det er fint. Nu siger vi farvel til den, og så ja, lige om lidt, næste klip, så skulle der gerne være en ny bil. Ja, velkommen til den nye bil. Og hvad er nu det her for noget? Jeg skal nok forklare, hvad fint det er, der foregår. Inden vi lige taler om bilen. Nu så I lige klistermærket dernede, så dem, der har forstand på kilowatter, kilowatter, ja. Samme batteri. Kommer vi til lige om lidt. Jeg fik simpelthen et tilbud, som jeg forklarede tidligere, så havde jeg bestilt en 2024 single motor med Piloter Plus. Men det er sådan, hvor jeg arbejder, den opmærksom ved, at jeg arbejder hos Polestar, og vi har de her flådebiler, udstillingsbiler, det kan være pressebiler, det kan være testdrive-biler, og der har vi jo vores, hvad hedder det, pre-loved eller pre-owned ind på vores hjemmeside. Og en af de her pressebiler dukkede op. Den er et år gammel, og den har gået, nu har den gået 11.300, da fik den, havde den gået lige omkring 10.000. Det sidste, I lige så, det er filmet den 23. september. I dag er det den 16. november. Jeg har været arbejdsramt, så derfor er der lige det her hul. Men altså, jeg fik den stort set et par dage senere. Og har nu haft omkring de her 1000 km i den. Bilen, det er en 2023. Stadigvæk Pilot Light. Og med pluspakke. Og så har den charcoal interiør i til forskel fra den gamle, som jo havde det her slate, altså det musegrå interiør. Det er en single motor i den gamle variant, det vil sige, at den er forholdstrukket 170 kW med et 78 kWh batteri. Så jeg fik tilbud, jeg ikke kunne sige nej til. Jeg skal ikke komme ind på økonomien, men ja. Sådan skulle det bare være. Så ud med det gamle, ind med det knap så gamle, brugte. Jeg tror faktisk, det er den første brugte bil i lang tid, jeg har fået. Men nu kender jeg jo historien på den, så det er så fint. Jeg skal ikke trække den her video ud meget længere. Den er jo i bund og grund pivkedelig og kun for hardcore serier af kanalen. Men performance, ud med den. Ind med knap så performance, men måske mere rækkevidde. Man kan jo vælge mellem, vil jeg have performance og hurtighed, eller vil jeg have rækkevidde og knap så hurtigt. Den her er langt mere skuldrene nedkørt, langt mere afslappet, langt mere komfortagtig.
man bestemmer jo selv, hvor komfortabel sådan en performance skal være. Man bare justerer dæmperne ned til blød hat og morfar. Men det er vel ikke derfor, man får en performance. Den her er sådan en god mellemting. Jeg har i hvert fald lang rækkevidde. Men alt det kommer vi til i de næste videoer. Og farven, ja, den kunne jeg ikke selv bestemme. Men tilfældigvis synes jeg personligt, at magnesium det er den pæneste Polestar 2 farve. Og så er det også den, hvor man kan se skidt og møg allermindst. Ja. Så det var det. Det var en lang intro til, at jeg bare har fået en ny bil. Punktum. Ikke? Tak fordi I ser med, og jeg lover, at der skal nok komme masser af videoer i den nye variant her. Den nye gamle, som jo ikke er en 2024, men som er en 2023. Det må I leve med. I har nok gættet, at jeg har den her et år, og så kommer der noget nyt. Men jeg skal nok køre langt, og jeg skal nok hygge, og jeg skal nok komme med flere videoer. Så nu stopper jeg. Tak fordi I ser med. Hej.